Malu, hvorfor ser vi ikke dig til DM? Jamen, jeg er primært ude at køre svensk mesterskab i stedet for, fordi det er der mine prioriteter lige ligger. Men hvorfor hvad svensk mesterskab? Hvad er det helt præcis? Hvorfor er det så vigtigt? Altså, nu kører jeg for eksempel for et svensk team, ja. KTM Skandinavien. De har sagt, at jeg godt må køre dansk mesterskab, men jeg synes simpelthen, at det svenske mesterskab er et mega fedt løb. De laver banerne, ligesom vi er til VM. Og så er det bare generelt bare et fedt, og de ser damerne, som om vi var mænd. Altså, de prioriterer os. Ja, og hvis vi så snakker om det der VM, som du så selv fortæller lidt om også. Hvordan er det gået i år? Altså, allerede sidste år, der gjorde du det egentlig også fornuftigt til VM, så skulle det være i år, eller hvad? Altså, det er ikke lige gået efter forventninger i år. Sidste år, der rykkede jeg mig rigtig meget. Ja. Og det er jeg selvfølgelig stolt af, jeg har gjort, men i år har jeg måske lige taget 2 skridt tilbage. Mm. Og det har måske gjort til, at jeg ikke lige ligger der, hvor jeg vil, men jeg håber på, at jeg nok skal komme tilbage. 2 skridt tilbage, hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg rykker mig bare rimelig meget sidste år, og så tror jeg bare, at det gjorde til, at jeg også væltede virkelig meget, så jeg blev nok også lige nødt til at sætte mig lidt tilbage. Ja. Men rent fysisk starter du jo egentlig der, hvor du skal være, altså hvor du kan tumle den og så videre, du kan holde til det. Hvad er det næste step for dig nu så? Giv noget mere gas. Ja, det er klart. Det lyder så nemt, men ja, tro mere på det, tror jeg. Ja. Altså, man ved jo også godt, at når du bliver interviewet efter det, og du bliver nummer 10, så står du og tuder. Så det er jo ikke, fordi du ikke vil det her, kan man sige et eller andet sted. Hvor meget tid bruger du på det her? Jeg tror, vi bruger... det er nok mest min far, der bruger tid på det. jeg tror, vi bruger lidt over 24 timer. Ja. Så hver dag. Ja. Hver gang, det går på kross. Hvad med Sara? Kan du køre fra hende nu? Sara, hun også rykker så meget i år. Mm. Hun rykker sig måske lige så meget, som jeg gjorde sidste år, men i år har hun helt klart rykket sig. Og jeg prøver hver gang, vi er ude at træne sammen, og prøver at følge med hende. Altså, hun er en klar konkurrent til mig, vil jeg sige, så det er selvfølgelig vigtigt, at jeg kører fra hende. Hvad er det, du mangler helt præcis ud af, når du siger, bare give noget mere gas? Det er jo ikke bare lige at give noget mere gas. Nej. Jamen, det er så svært at sige, hvad man mangler, fordi det er forskelligt fra person til person. Fordi... Men det er på hårdbane, når vi snakker om, ikke? Fordi jo. Man kan sige, de her lange ben på sand, de fungerer altså. Ja, ja. Der mangler bare lige det sidste åbenbart. Ja. Så det skal jeg finde ud af, hvad det er. Okay. Og hvem gør du det med? Bare med dig selv og din far, eller? Ja, med landstræner Emil og far og dem omkring mig, der støtter mig. Ja. Hvad er der tilbage af sæsonen for dit vedkommende nu? Jamen, tilbage har vi et VM i Tyrkiet. Som jeg håber på at komme til, og selvom det er pisse dyrt at komme derhen. Det er derfor, din far han siger, at hotellet det er rigtig fedt. Det er det også. Ja. Det er fedt. Det er fedt at være dernede. Jeg var dernede sidste år, det er et mega fedt løb. Og nu er det så også finalen, så jeg tror, det bliver endnu større i år. Ja. Så det håber jeg virkelig, at vi kommer ned og kører. Og så har jeg 3 svenske tilbage. Der ligger jo lidt pres. Jeg ligger 2'er. Og har nemlig lavet mig lidt uheldig i løbene. Og hende, der fører, hun kører også skide godt. Så det er selvfølgelig ærgerligt, men jeg prøver kom tilbage til at kunne vinde det, håber de, i sidste ende. Og så har vi hold EM. Ja, og der skal du køre med. Hold EM, er det sat sammen af 3 kører, eller hvad er det 2 sat kører. Sammen? 2 kører. Jeg skal køre med Sara til hold EM. Ja, og hvor er det hen? I Spanien. Okay. Cirka en time væk fra Madrid. Ja. Så det bliver spændende. Nu har jeg aldrig prøvet at køre hold EM før, så jeg glæder mig til at... Nu har de andre 2 piger, Line og Sara, de har gjort det godt de år, de har været afsted, så det sætter selvfølgelig lidt pres på mig også, at jeg skal nu ind og præstere. Man kan sige, med dig og Sara, kan vi drømme om medaljer? Altså, nu har Line og Sara, de har haft medaljer med hjem, så jeg håber da på, at jeg kan komme ind og gøre det lige så godt, og måske endda bedre sammen med Sara. Ja. Jamen, det er en travl sæson stadigvæk, så held og lykke med det, Malu. Tak.